Halløj, halløj YouTube. Jeg spiller ham der mod ham derovre. Vi spiller Højhus, Vestland, ham Martin 2, han filmer os lige nu. Wow. Og yes. Jeg gav ham det første skud i panden. 3, 4. Jeg var nået 4 runder, Stig. Ja, jeg døde alle 4 gange. Ja, det Martin, når vi er færdige med det her, så klipper jeg. Det hvor jeg ikke skyder nogen ud, ikke? Så det er også for det der video, med men det er til, det ikke er. Det er Martin. Kom op, den der server. Der er vi på sikre. Hvad så YouTube? Jeg laver lige nogle videoer. Jeg står her. Bare sådan, jeg sniper ham. Bum! Rock and roll. Seba! Hvor er Seba henne? No, go. No, go. Jeg vil lave noget med CSGO. Sig det. Ja. Ja. Det gør jeg ikke. Jeg tager bare sådan her. Men det er sjovt. Martin? Man kan heller ikke engang have auto. Nej, men man kan auto eller sådan noget. Get the fuck out of me. Men jeg er pro. Ja, hvis jeg bare lige kunne... Hvis jeg er fandme også pro med det, jeg kunne være lidt Jeg er pro med scout. Det kunne være det kan... Du har lige skills for mig. Jeg løb og skud, løb, skud. Nej, jeg får Han havde 29 HP tilbage. Og det er liv. Hvad? Det er liv, hvis der ikke... Jeg skal bare lige... Til jer, hvis de ikke er danskere. Nå, se Det var hvad fanden? lækkert.